I forbindelse med, at vi tegnede lejlighederne, er der selvfølgelig et ønske om, at det er et godt sted at være, en god plan, som man siger som arkitekt. Så der er en masse lys, og der er en masse uderum. Vinduerne i Jacobsens Have er store for at få så meget lys ind i boligen som muligt. Altså, boligerne, som man tegner i dag, er ofte dybe, hvor du har køkkenet liggende i midten af boligen, og man vil gerne have trukket så meget lys ind til køkkenet, så det også er et rart sted at være. Og man kan sige, at vinduerne i Jacobsens Have, der har vi sænket brystning eller vindueskarmshøjden ned, så på værelserne er den lav, man kan i sig sætte sig på den, og det er som et møbel. Og i stuen er der ikke nogen brystning eller ikke nogen vindueskarm, som er direkte så meget lys og direkte adgang visuelt ud til altanen og det udvendige ophold. Og så skal der være et stort badeværelse. Vi alle sammen kender de klassiske københavnerbadeværelser, hvor man bakker ind, og jeg mener, at de her badeværelser lige har fået lidt ekstra, så der er både plads til at bade og børste tænder samtidig. Jacobsens Have er et byggeri, som er en del af en større lokalplan for det gamle Valby, man kan sige. Og Ny Ellebjerg er måske ikke kendt i alle folkemunde, men det er et område, som ligger utroligt centralt i Valby, hvor man har stationen og skolerne, og der er erhvervsområderne omme bag, hvor folk går på arbejde. Det er et gammelt industriområde, som bærer præg af de røde tegl og de store opsprossede vinduer og zinkfacader. Noget af det er blevet bevaret, noget af det er blevet revet ned, hvor der så er kommet plads til nye bebyggelser, som blandt andet Jacobsens Have. Og man kan sige, at Jacobsens Have er i røde tegl og har et zinktag af en klar afspejling af de omkringliggende bygninger, som danner referencer til det gamle, men er stadig et nyt og topmoderne byggeri. Og så udover at man har det stationsnære område og skolerne og institutionerne, så har du også Valbyparken lige bagved som det store grønne område, Vester Kirkegård. Så det er en lille smørklat i Valby.